Helvede! Åh, helvede! Kan vi lige vise dem, hvad det er, vi har lært til det her dag? Det der, det hedder pole dance. Ja. Jeg ved faktisk ikke, hvem man er. Hvem har det egentlig? Det er jo dig, der. Det er fedt, at du kan opdage det. Jeg gider at høre på det. Ja, jamen, det er jo det, jeg vil. Fordi jeg var på det.